I 1660 indførte man enevælde i Danmark. Det betød, at kongen fik al magt i landet, og at hele staten blev indrettet på at understøtte og udføre hans politik. I 1665 fik enevælden sin forfatning i form af kongeloven. Kongeloven fastlagde alle kongens magtbeføjelser. Den fastslog, at kongen var lovgivende myndighed. Det var kongen, der ansatte embedsmænd på alle niveauer i staten. Kongen kunne føre udenrigspolitik, han kunne føre krig, og han kunne indkræve skatter, som han ville. Præcis skatteudskrivning, krigsførelse og udenrigspolitik havde været nogle af de områder, hvor kongen før enevælden havde haft stridigheder med rigsrådet. Og retten til at lovgive, retten til at udpege alle embedsmænd, sikrede ham politisk og administrativ magt i landet. Samtidig blev kongens magt sikret gennem en bestemmelse om, at alle dokumenter, alle love, alle breve, der udgik fra staten, de skulle have kongens underskrift. Kongelovens første paragraf forpligtede kongen på den evangelisk-lutherske kirke. Det betød, at den enevældige stat forpligtede sig politisk på en bestemt religiøs trosretning. Stat og religion var altså knyttet tæt sammen. Det afspejlede sig i den stat, der blev etableret. Det var en kristen stat med en kristen lovgivning, der straffede religiøs synd, og hvor de gejstlige embedsmænd, præsterne, også var verdslige embedsmænd helt ud på det lokale niveau. Selvom kongeloven havde sikret kongen al politisk magt, var det i praksis ikke muligt for en enkelt mand at regere et helt land alene og træffe alle beslutninger. Derfor blev det administrative apparat hurtigt udbygget efter enevældens indførelse. Centraladministrationen var placeret i København. Den var opbygget efter et system, hvor forskellige kancellier varetog hver deres område. Der var 4 helt centrale kancellier. Det var Danske Kancelli, der varetog retsvæsenet, kirke og undervisning. Det var Tyske Kancelli, der stod for de samme områder, bare i Slesvig-Holsten og for udenrigspolitikken. Det var Rentekammeret, der stod for forvaltningen af statens finanser, og det var Krigskollegiet, der stod for hæren og flåden. Kancellierne blev ledet af en række i princippet ligestillede embedsmænd, der behandlede de sager, der kom ind til kancellierne, og i fællesskab indstillede dem til kongen til afgørelse. Hvert kancelli samarbejdede med den regionale og lokale administration inden for hver deres fagområde. De forvaltede og formidlede kongens lovgivning og politik, og de modtog henvendelser fra borgere og den lokale administration. De havde så at sige overopsynet med den lokale administration. Mens centraladministrationen fra starten var relativt effektiv og professionel, kneb det mere med lokaladministrationen. I 1736 indførte man en professionel embedseksamen med det formål at uddanne også lokale embedsmænd. Samtidig arbejdede man på at gøre lokale embeder mere rentable, f.eks. gennem sammenlægning af forskellige embeder. Målet var med tiden at få en embedsstand, som både var uddannet til at lave det, de lavede, og kunne leve af det, de lavede. Sognepræsten skulle selvfølgelig varetage sit gejstlige embede og sikre, at befolkningen blev opdraget i den rette tro. Men han var også kongelig embedsmand på den måde, at han for eksempel skulle føre kirkebog. I kirkebogen noterede præsten, hvem der blev født, døbt, gift og hvem der døde i hans sogn. På den måde etablerede man et meget finmasket og unikt billede af befolkningens størrelse og mobilitet. Præsten var også den, der om søndagen læste ny lovgivning op for prædikestolen, så befolkningen lærte landets love at kende. Præsten havde en rolle at spille i retsudøvelsen inden for bestemte områder og var på den måde med til at sikre, at landets love og bestemmelser blev overholdt. Præsten var altså et vigtigt element i at føre den enevældige politik helt ud i de fjerneste dele af landet og var med til at skabe en ensartet og effektiv stat. Administrationen var en væsentlig del af den statsopbygning, der underbyggede den enevældige magt og sikrede, at kongens politik blev ført ud i livet. Lovgivning og retspleje var andre centrale elementer i den enevældige statsopbygning. Omfanget af lovgivningen viser den statskapacitet, der blev opbygget i løbet af 1700-tallet. I 1683 gav Christian V Danske Lov. Danske Lov var et imponerende lovkompleks for sin samtid. Den samlede hele kongeriget Danmarks love i én lov for første gang,
og samtidig stillede den alle indbyggere lige for loven. Den religiøse forpligtelse kom til udtryk blandt andet i strafferetten. Her ser man, at strafferetten er struktureret efter de 10 bud, og enhver forbrydelse mod et af de 10 bud straffes som en kriminel handling. Op gennem 1700-tallet blev danske lov løbende suppleret med anden lovgivning i form af forordninger, anordninger, reskripter og plakater. Det var lovgivning, der supplerede eller justerede danske lov. For eksempel blev den religiøse strafferet løbende reguleret fra midten af 1700-tallet og frem. Den enevældige konge både gav loven og var hævet over den. Det sidste kom blandt andet til udtryk i supplikinstitutionen, som også blev fastsat med danske lov. En supplik var et bønskrift, som enhver borger kunne indsende til landets konge. I supplikken kunne man bede om forskellige former for fritagelse fra gældende ret. Det kunne handle om retten til at sidde i ustiftet bo. Det kunne også handle om at få lov til at nedsætte sig som erhvervsdrivende i en af byerne, eller det kunne handle om at blive benådet for en idømt straf for en kriminel handling. Det eneste, kongen ikke kunne dispensere for, var handlinger, der stred imod Guds ord, det vil sige Bibelen. Selvom kongen i princippet havde alt magt, så afhang hans reelle magt i meget høj grad af hans personlige interesse i magten og hans evne til at balancere de forskellige magtinteresser, der var omkring ham. Embedsmændene udgjorde selvfølgelig en markant magtfaktor, fordi de behandlede alle de sager, der blev forelagt kongen, og havde mulighed for at påvirke hans beslutninger. Det gradvist professionaliserede embedssystem byggede i stigende grad på meritter, det vil sige personlige evner og uddannelse, frem for titler og slægt. Det betød, at borgerskabet som embedsmænd både lokalt og centralt efterhånden fik mulighed for at have politisk indflydelse og magt. Hoffet var et andet sted med betydelig politisk magt. Her smeltede kongens personlige husholdning og staten sammen. Det var stadigvæk adelskab og titler, der afgjorde, om man havde adgang til hoffet eller ej. Og adgangen til kongens person under mere uformelle former var også adgangen til at påvirke ham eller personer tæt på ham og dermed udøve politisk indflydelse. Noget så materielt og konkret som kongens slot understregede også det politiske system og magtens betingelser. Christiansborg Slot var frem til sin brand i 1794 både kongens private hjem, hjemsted for kongens hof, for statens administration og for højesteret i en og samme bygning. Da Christiansborg brændte i 1794, flyttede kongefamilien til Amalienborg. Herefter forblev Amalienborg kongelig residens, mens centraladministrationen og det politiske liv fik til huse i det genopførte Christiansborg. Den bygningsmæssige adskillelse af kongens personlige hjem og statens administrative apparat var helt i overensstemmelse med tidens strømninger. Ved indgangen til 1800-tallet var staten stadigvæk symboliseret ved kongens person. Men samtidig var der opbygget et professionelt statsapparat med en betydelig administrativ kapacitet, der fungerede i sin egen ret.